Ja, de fanger nogen overgang, så forsvandt det. Jeg tror ikke nogen bestand eller andet. Jeg ved ikke, hvor mange der kunne høre det, Ditte sagde. Der bliver rystet lidt på hovedet. Det er fordi, der blev faktisk fortalt om, hvad skal der ske, når jeg er færdig med at tale. Det er jo sådan, der er sådan en stafet her, der har været i 30 fjorde på 30 dage. Og den skal en tur på fjorden efter den her forhåbentlig korte tale. Så må vi se. Så var der en hel masse praktik om, hvordan den kommer rundt, men det ser vi jo godt nok. Kære alle sammen, og hvor er det så dejligt at se så mange glade børn, der er her. Tusind tak for at give mig lov til at være med her i dag og give mig en stor scene at stå på. Jeg hørte lige inden jeg gik på, at Ed Sheeran ville gerne være kommet og varme op, men desværre var der en punktering undervejs, så han når det ikke i dag, men det går nok også med det. Det er jeg er rigtig glad for at få lov til at stå her, og det er jo faktisk en ære, at det er en fjord i vores kommune, nemlig Præstø Fjord, der er den sidste fjord i en perlerække af 30 fjorde. Det vil sige, at der er allerede 29 danske fjorde, som stafet har været forbi. Startede i Holbæk for 30 dage. Så det er jo en afslutning på en håbets rejse. En rejse for vores havmiljø, for vores fjorde her i Danmark. Og Naturfredningsforeningen, Danmarks Naturfredningsforening, som jo også har en rigtig aktiv afdeling her i vores kommune, de gør jo en kæmpe indsats for vores natur i lokale kræfter her hos os. Og så har jeg jo bemærket, at der jo også er gæster fra Danmarks Naturfredningsforening og andre steder, og der giver virkelig langt kræfter i at sikre, at vores natur både til lands og til vands, også for fremtiden, er noget, vi har lyst til at give videre til de kommende generationer, så I også kan nyde noget fantastisk natur, og jeres børn og børnebørn kan. Det er rigtig dejligt. Jeg har fået visket i øret, at Danmarks Naturfredningsforening her i Vordingborg er den eneste lokalafdeling, der faktisk har investeret i en undervandsbrune. Og jeg ved, at i dag, der har den været luftet, har været en tur ude, og så hørte jeg lige, da jeg kom, at der er faktisk 200 meter ledning, så man kan stå herinde og styre dronen 200 meter væk. Og der er både lys på, og der er en graf, så den kan tage prøver af bunden og det hele, så man kan få undersøgt det rigtig, rigtig meget. Og det synes jeg er fantastisk, så vi kan få gode, valide informationer om, hvad er det egentlig, der foregår. Hvad er det så, vi gør her i Vordingborg Kommune for at hjælpe til med, at jordene hos os kan have bare en nogenlunde standard. Vi har både lavbundsprojekter og vådområdeprojekter, som er med til at holde kvælstofudledningen tilbage, det vil sige og rense vandet. Kvælstoffet det kommer fra gødning og fra gylle fra markerne og en del, og for meget kvælstof i farvandene skaber det her iltsvind, som fylder rigtig, rigtig meget, og hvor vi ser ud til desværre igen at slå rekord endnu en gang. Og så det her fedtemøg, som man nogle gange ser langt på kyster. Lavbundsprojekterne skaber også mere natur der, hvor vi er, så de er ikke kun med til at hjælpe havmiljøet, men der hvor lavbundsprojektet er, der er der også mere natur og endnu mere biodiversitet, så rigtig mange flere forskellige planter og dyr kan boltre sig der. Og i Vordingborg Kommune så understøtter vi også udtagning af landbrugsjord til natur- og skovrejsning, og det gør vi selvfølgelig sammen med de lodsejere, der ejer det. Det er jo klart, det er jo en vigtig faktor, og heldigvis har vi mange lodsejere, der gerne vil, og så er der nogen, der skal være noget mere undervejs. Og så selvfølgelig Danmarks Naturfredningsforening, som også er med til sammen med vores band, kan finde ud af, hvor giver det mest mening, hvor får vi mest, kan man sige, natur, pengene, value for money, for det er jo selvfølgelig gælder det jo også om at få gjort. Så et godt samarbejde mellem kommune og Danmarks Naturfredningsforening betyder også, at vi for nylig har indviet et nyt naturområde, nemlig Munks Banke i nærheden af Stensved. Og så samarbejder vi med Næstved og Faxe kommuner for at beskytte naturen rundt om Præstø Fjord, som vi jo står ved, fordi at den her fjord er jo del af et fælles internationalt naturbeskyttelsesområde. Og kommunerne har faktisk i fællesskab færdiggjort en Natur 2000 handleplan for Præstø Fjord og hele Sund,
havørn, terner, ænder og gæs er afhængige af, at der er nogle velegnede og forstyrrelsesfrie yngleområder på land, så de kan være i fred, når de yngler. Men de er også afhængige af, at vandet er rent, fjorden er ren, så der er tilstrækkeligt med føde i form af vandplanter, fisk og muslinger og andre smådyr. For ellers er det jo ikke noget at have et fredeligt sted at yngle, hvis al ynglen efterfølgende går hen og dør på grund af mangel på føde. Så derfor er en sund fjord altafgørende og meget, meget vigtigt for en sund og rig natur, også på land og i luften. Og indsats med at få brakvandsgiderne tilbage, de begynder op i vandløbene. Projektet, som vi har sammen med 5 andre kommuner og Fishing Sealand, handler om at genskabe naturen i vandløbene, der løber ned mod fjorden her, og søerne, så der bliver plads til de rette forhold og gydeområder, så vi får endnu mere gedeyngel. Og hvis det lykkes, så kommer rovfiskene også tilbage. Vi håber på, at vi står her igen om 15 år, og så kan vi tale om det sydsjællandske rovfiskeeventyr, hvor vi har genskabt vandnatur til gavn for fisk. Så igen, kæmpe stor tak til Danmarks Naturfredningsforening for jeres flotte arbejde for vores fælles natur og for vandet her i Vordingborg Kommune. Og så ser jeg frem til, at jeg lige om lidt styrter ned. Nej, mange års rigtig godt samarbejde med jer fremover. Det sætter vi pris på og vil rigtig gerne blive ved med. Og så håber jeg, at alle jer unger, der har været her de sidste par timer, har haft det rigtig sjovt, og det har været spændende, og I har lært noget, og også i det hele taget bare hygget jer sammen på en anden måde, end I plejer. Og jeg håber selvfølgelig, at I vil gøre det nogle andre gange også, og komme igen, så vi fælles ved, hvordan vi bruger vores fjord, bruger vores natur, og også beskytter den, for det er vigtigt for fremtiden. Tusind tak for det super flotte arrangement, og så er det vel på tide, at den her, jeg larmer også, at den her stafet, som jo egentlig viser lidt om, hvordan er det, vores havbund ser ud, ser ikke for godt ud, det døde død, algelaget, der bevæger sig, og så ender vi helt oppe her ved havoverfladen og håbet om, at fjorden kan blive ren og flot hele vejen igennem. Det må du gerne. Det er sådan herude. Ja, alle må sige. Og i morgen, hvor vi jo også håber, at folketingspolitikerne kommer frem og modtager stafetten fra de 30 fjorde. Skal vi ikke? Der er 2 børn her, der skal have den her. Jeg tror, de har vaders på. Er der 2 børn med vaders, der tør komme frem her? Nej, her. Der var en. Er der en til? Der er en heroppe. Er der en her? Der er en heroppe. Det kommer vandet nu. Du får vadersne på bag. Ja, det er så godt. Så skal I 2 have den her med mig. Kan I tage med jer til? Sådan her. Og så tror jeg, vi skal finde den til. Der ligger den. Var det hernede i det? Ja. Tak for indsatsen, og jeg håber, jeg hygger jer, unger. Til vinter!